Nå, Maria, nu skal jeg lige vise dig nogle billeder af noget dejligt skinnende guld. Ah, guldmønter. Ja, tak. Ej, det er meget lækkert, ikke? Det kunne man godt lige bruge op til sådan en weekend her. Jeg vil ikke sige nej, hvis du spurgte, om jeg vil have nogen. Og guld har altid været fascinerende, og det er jo også, fordi man kan bruge det til mange forskellige ting. Og nu har jeg fundet lige nogle forskellige. Ja, udover lige at gå ned og bruge dem, så har jeg fundet nogle gode eksempler, Maria, hvordan man lige kunne bruge det her. Guldhorn, kunne det være noget lige hjemme på pejsen derhjemme? Lige over kaminhylden, ja. Eller noget, tænker du? Ja, ja, jo. Altså, det vil jeg ikke sige nej til. Okay, vi går lige op med volumen. Vi skal se, om du stadig kan være med. Hvad med det her? Kunne det være noget til stuen, for eksempel? Altså, jeg tænker, der er jo både for, nok, altså, der er jo både tapeten, du går bare nøjes med tapeten, og så er måske den der tyr, der kunne stå udenfor. Ja. Sådan en velkomsthilsen. Ja. Og vi har lige en sidste en her, fordi der også lige lå til badeværelset, måske. Så vil du have, at jeg skulle hoppe ned i karret? Ja. Ja. Jo, altså, pænt ser det ud, sjovt ser det ud, jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes, du er lidt skeptisk. Ja. Jeg har heller ikke råd. Jeg er ikke i nærheden af at have råd til det der. Det er også sådan, at man nok har brugt guld mest igennem tiderne som betalingsenhed. Men det kan faktisk også bruges til noget helt andet. Det kan nemlig også bruges til at spille musik med. På en lydfestival i disse dage kan man nemlig høre, hvordan det lyder, når man spiller på guld. Hvorfor ikke? Det er kunstneren Niels Lyhne Løkkegaard, der har orkestreret et værk, hvor der bliver spillet på, ja, guldmønter. Og en af dem, der var med i ensemblet, var måske lidt overraskende. Saxobankstifter og mange milliardær Lars Seier Christensen. Og det lød sådan her. Ja, så velkommen til dig, Niels Lyhne Løkkegaard. Du har dit værk, vi hørt her. Du er komponist og kunstner, og det hedder Music for Krügerrand. Krügerrand, det her, du har lavet. Altså, hvorfor spille på guld og guldmønter? Jamen altså, det startede alt sammen sidste år. Jeg sad og YouTubede, jeg er gammel møntsamler. Og så finder jeg en video af en møntsamler, der sidder og pingtester hans guldmønter. Hvor sidder og hvad for noget? Pingtester. Og det er nemlig det, at man bestemmer guldets ægthed ved at slå den ene mønt mod den anden mønt. Og så det frekvensspektre, der, der kommer ud, afslører så guldets ægthed. Og jeg er jo interesseret i lyd. Jeg arbejder med lyd, og så hørte jeg det, og så tænkte jeg, at det var pokkers. Så den her interesse for at samle på mønter, og så de her soniske egenskaber, guldmønten havde til. Jeg fik lyst til at lave et værk. Jeg tænkte, jeg må lave et værk for guldmønter. Og så kom jeg også til at tænke på altså, den her psykologi, der også omgiver guld som materiale. Altså udover at det lyder godt, så er guld jo også genstand for drømme og fascination for rigtig mange mennesker. Og det Nå, men jeg tænkte bare, kan du pingteste de der to? Ja, altså, jeg kan lige prøve. Nu har jeg taget et par mønter med her. Ja, og det er så en østrisk mønt og en krügerrand. Godt hørt, der kommer en lille fin lyd ud. Ja, for jeg tror, hvis vi tager med sådan der, så tror jeg faktisk, at man også kan se den, nemlig. Nå, undskyld, ja. Og det er sådan, det skal lyde. Sådan der, så er det ægte. Det er et godt spørgsmål. Jeg har ikke haft muligheden for at lytte til en falsk mønt, men hvad hedder det? Jeg tror på, at de steder, hvor jeg har købt, jeg har faktisk spurgt dem. Er jeg nu sikker på, at det er ægte? Ja, det siger de. Vi har ikke nogen interesse i at sælge falske mønter. Men det der med, at guldet som materiale ligesom jo ikke ændrer sig over tid, du kan finde en mønt, der har ligget i siden bronzealderen på en mark, og den glimter stadigvæk. Altså, guldet bliver ligesom en markør for stabilitet, et kontinuum. Og jeg tror, det er derfor, at mange mennesker, mange kulturer gennem historien har været fascineret af guld. Også som sådan et slags, i hvert fald i moderne tider, som et slags angstbarometer for verdens tilstand. Og guld er også interessant. Altså, man så det under finanskrisen, at så sælger folk aktierne, og så går man i guld i stedet for, og så stiger guldprisen. Så det er også ligesom sådan en indikator for, hvordan går det i verden. Og guldprisen er steget 80% de sidste 10 år, så det er jo meget dramatisk, kan man sige. Og når nu kigger vi på de her mønter her, som du har med her, ikke? Ja. Jeg ved, det har været en ret svær proces. Altså, det er ikke sådan, at du bare lige har kunnet tage en 10'er fra sparebøssen. Nej. Du har været indlæg. Altså, prøv lige at forklare, hvorfor har det været så svært at få fat i de her to mønter her? Måske lige få lov at vise dem op igen sådan rigtigt. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg har købt 8 mønter alt i alt. Jeg lånte penge i banken. Hvor dyre er sådan nogle her? De koster mellem 8 og 10.000 stykket. Og så gik der jo sådan et sjovt... Jeg kendte jo ikke den her guldverden
først. Men så fandt jeg ud af, hvor går man hen og køber guld, og så kan man jo få lov til at sidde og lytte til de her mønter. Og så blandt andet Krügerranden, den vil jeg gerne have med, fordi det er måske den mest ikoniske mønt, den første investeringsmønt, der blev lavet. Fandt jeg ud af, for eksempel mønterne fra omkring 1980, de lyder bedre end de nye mønter. Og den her, den store mønt, du havde her før, det er en gammel østrisk mønt, som har en anden tonehøjde. Og så kunne jeg ligesom i går ved værket ligesom udfolde de her toner til sådan små toneskyer. En anden tonehøjde? Altså har det noget med drøjten og ja, på altså, mønten det her, at gøre, eller hvad er det, der afgør det? Ja, det er jo ligesom, hvis man forestiller sig ligesom almindelige bækkener til et trommesæt for eksempel, så har diameteren noget at sige, altså hvor bred er mønten, og hvor tyk er mønten. Altså hvis den er for tyk, så svinger den ikke rigtigt. Og så endelig så er det noget med, at der skal være et højt guldindhold i, hvis der er for meget snyd og ballade i, så er den dødere lyden. Men der findes også store mønter, som så er for tynde. For eksempel den østriske filharmoniker, nu er det lidt nørdet, den lyder meget kedelig, selvom man skulle tro, den lød godt. hvad hedder det? Og så hvis vi skal tale lidt om Lars' ja, fordi medvirken. Det var nemlig det næste, at du har jo så fået Lars Seier med. Vi skulle også have haft ham med her i indslaget, men der er desværre for dårlig forbindelse der, hvor han er, så vi simpelthen ikke kom igennem til ham. Nej. Men Lars Seier, altså, hvordan får man den idé, at nu ringer man til Lars Seier og spørger, om han kan komme og spille på de her to? Jamen, det kom så af den der med, at ligesom at guldet som materiale er genstand for fascination og drømme, så har jeg set Lars Seier i medierne, og han forekommer mig ligesom, han er ligesom i mine øjne en fullblown kapitalist. Altså, han er kapitalist med stor K, og det, han er meget ærlig omkring hans rigdom, og han lever det her meget ekstravagante liv, som jeg også tror er genstand for manges drømme og fascination. Der er mange, der gerne vil være så rige som Lars Seier. Og så tænkte jeg, at det kunne egentlig være en meget fin dobbelthed at få ham med i det her værk, hvis han havde lyst til det. Hvordan solgte du ideen til ham? Jamen, så gik jeg faktisk væk fra den igen, for jeg tænkte også, synes folk, det er for skørt? Det var det egentlig ikke for mig, men så blev den ved med at spøge, og så på et tidspunkt, så var jeg i Radio 24-7, hvor vi lavede en online-invitation, hvor vi havde fået 5 minutter med Lars på telefonen, og jeg spillede de her mønter, og jeg var meget ærlig over for ham og fortalte, jeg vil gerne have ham med i det her værk, også fordi jeg i min musik arbejder meget med at skabe nogle fællesskaber. Altså for eksempel har jeg lavet musik for 100 mennesker, der spiller triangler, og så kan man være med, uanset om han har musikalsk forholdsviden eller ej. Jeg tænkte bare, det kunne være sjovt, i stedet for de der fællesskaber, jeg ofte skaber i min musik, der ender jeg med at spille sammen med nogen, der ligner mig selv relativt meget værdimæssigt og så videre. Og så synes jeg, altså hvis de her fællesskaber for alvor skal give mening, så bør jeg lige kigge i en anden retning, så jeg kan bygge bro til nogle andre mennesker, der er forskellige for mig selv. Og så sagde jeg til Lars, jeg har aldrig lavet sådan et værk, der har et inkluderende potentiale i forhold til mange milliardærer. Så jeg vil meget gerne skrive et stykke musik, hvor han kunne være med, og ligesom personificere guldet. Altså han, og også i de her tider, hvor vi ser, at penge forsvinde ud i den blå luft, 12 milliarder, 410 milliarder, 110 millioner. Det er sådan nogle gigantiske beløb, og man kan ikke, det forsvinder bare ud i sådan en anden abstrakt sky. Så jeg tror, der er, det er der i hvert fald med mig selv, et behov for simpelthen at få magnetiseret sådan min forståelse af, noget fysisk, noget taktilt. Lyd på milliarderne. Ja, se, og her er guldet, og her er den rige mand, der spiller på guld, og så laver et konkret rum, hvor det sker. Vi ser rigdommen, og vi ser den rige mand. Vi forstår verden i et mellemmæssigt møde. Sådan lyder 12 milliarder. Ja, for eksempel. Men nu har det været fedt, hvis vi kunne have spurgt ham selv om, hvordan, men det kan være, at du kan hjælpe. Altså, var det bare sådan, at jeg sagde, det lyder som en super fed idé. Jeg kom lige og pling-planger lidt. Det var det faktisk. Han var enormt enorm nysgerrig, og du ved, ligesom guld jo for mange er interessant, var det også interessant for ham. Han har handlet meget med guld, men han har aldrig rigtig haft det fysiske guld. Han har handlet med derivater, og, som ikke er fysisk guld, men noget andet, jeg ikke kan forklare. men jeg tror, han blev nysgerrig, og den her barnlige interesse af at vide, hvordan lyder de her guldmønter. Altså, hvordan lyder det? Og så lad os lige høre, hvordan de faktisk lyder, for vi har lige lidt mere for koncerten.
Ja, så har vi fået endnu en gæst i studiet. Også velkommen til dig, Bjarke Svendsen. Du er festivalleder på festivalen Gong Tomorrow, og det er jer, som har haft det her værk, som er blevet opført. Altså, det her møde med forskellige tilgange, sådan noget, hvorfor synes du, at det her lød som en super god idé til din festival? Altså, i udgangspunktet synes jeg jo, Niels har redegjort rigtig fint for det, at der er noget absurd over det. Ideen er skør og vanvittig, og lige præcis derfor ægne det piger nysgerrigheden. Jeg synes, det her, altså vi arbejder med en type musik, som af mange bliver betragtet som ekskluderende. Jeg synes, Niels' virke er meget inkluderende, at komponere musik, som tematiserer noget, som folk flest, måske særligt i de her tider, kan knytte an til, og at man også komponerer musik, der er spilbar af alle. Så jeg synes, det har, altså Niels' værk konkret i det her tilfælde, og andre for den sags skyld også, har det her stærke inkluderende element, som jeg synes er ekstremt vigtigt. Og ja, for hvad håber du, at folk, der har været og høre den her koncert, eller måske går ind og ser den på nettet, altså får ud af det? Jeg håber, at de ikke glemmer den. Jeg synes, altså først og fremmest, der er meget gennemsnitsvare på hylderne, mediehylderne og supermarkedshylderne osv. osv. Jeg er sikker på, at et værk som det her har en spektakulær karakter og et kritisk potentiale, som gør, at det fæstner sig. Om man så synes, det er godt eller skidt, synes jeg i og for sig er mindre vigtigt, men det vigtigste er, at man ikke glemmer oplevelsen, og man tager den lever videre og resonerer i en, når man forlader koncertlokalet. Er der så ekstra sikkerhed omkring det, så man ikke lige kan nappe en lille guldmønt med på vejen? Nej, det har der faktisk ikke været, og folk har været faktisk i går efter koncerten, folk kom op og var interesseret, og folk fik lov til at stå med de mønter, jeg stod lidt tæt på, men du ved, jeg tænkte, det turde alligevel godt. Ja, på en eller anden måde, så var jeg ret tryg ved, at det var der ikke nogen, der ville tage. Altså, jeg selvfølgelig så tænkte, at det kunne prøve at tænke, så lå der lige pludselig 24 år i stedet for de 4 guldmønter, men det skete ikke, og folk var oprigtigt nysgerrige efter at se de her mønter og røre ved dem, for de har en tyngde og en varme, og der er en taktilitet, som tiltaler folk. Kommer der flere af sådan nogle koncerter? Altså er det ligesom en indgangsopførsel? Nu har du prøvet det, eller er det noget, du skal arbejde videre med? Altså, jeg skal fremføre værket på Island i foråret i en eller anden form. Jeg har selvfølgelig bare sagt til Lars, nu er han med i bandet. Vi har en kvartet, og han er ikke afvisende over for det. Det skal selvfølgelig passe ind i hans kalender. Men det er også sjovt, fordi selvom det er guld, så bliver det jo også meget hurtigt til et musikinstrument. Altså, så er det også bare et fingerbækken på en eller anden måde. Så til 10.000 kroner. Ja, jo. Hvad hedder det? Men jeg kunne godt tænke mig at lave nogle flere værker, der arbejder med den her lyd og klokkespil af guld og så videre. Er det også sådan noget, du tænker på jeres festival, at det kunne være fedt at få noget mere af lige præcis guldmønter, eller noget, man kunne arbejde videre med det her? Nej, nu er det ikke specifikt guldmønter, det var det i det her tilfælde, men det er vigtigt for os, at det er nogle værker, som forholder sig til en samtid, gør det på en måde, så der er en relevans for folk som i værket, som gør, at man bliver nysgerrigheden bliver ægget, og man møder op, og så er det guld i år, og så er det givetvis noget, der har været guldværker i år og værker om fake news, og så kan det være, det er noget helt andet næste år. Det kan være, hvis Niels skal fremføre det i Norge, at det ikke er guldmønter, men olietønder, fordi det er, det er deres kapital, så det har måske også det kan lokalt tilpasses. Hvem vil en olietønde klinge? Ja. Ja, det må vi finde ud af. Det kan jeg ikke lige hjælpe med noget i den udvikling. Ja. Vi skal have tusind tak begge to, fordi I kom forbi. Tak skal jeg. Det, I kigger på her, det er DR2 Dagen, og nu